Jeg vil gerne præsentere Evolution, kufferten fra Kuffert Kompagniet. Kufferten er lavet i et blødt, fleksibelt, brudfrit polypropylenplastik, som kan trykkes og bukkes. Kufferten har tyverisikret lynlås, som er lavet i 2 lag, stærkere end traditionelle kufferter. Så har den håndtag både i top og i siden, og i bunden er der 4 dobbelthjul med kraftige, lydløse. Så er den udstyret med en godkendt TSA-kodelås, og indvendigt der finder du, den åbnes på midten i 2 lige store halvdele med både strop og lukket lynlåslomme. Og udover det, så har kufferten teleskopåndtag med forskellige højder. Og teleskopåndtaget er lavet i 100% ren aluminium for at gøre det både let og stærkt. Det var Evolution, kufferten fra Kuffert Kompagniet. God rejselyst!